Det findes en type berøring, som ifølge forskning publiceret i tidsskriftet Psychological Science, kan øge en kvindes følelse af emotionel tilknytning betragteligt. Og nej, det er ikke det, de fleste mænd forestiller sig. Faktisk overser mange det fuldstændig, noget som forklarer, hvorfor så mange modne kvinder mister interessen efter de første datene. I dag skal jeg vise dig nøjagtigt hvad disse 7 berøringer er fra et kvindeperspektiv. Og nummer 5 er utvivlsomt den, som mest følelsesmæssigt kan afvæbne os, uden at vi engang indser det. Men før vi fortsætter med tillidsberøringen, er det noget vigtigt, du må forstå. En moden kvinde forelsker se ikke bare i det, hun hører, men i hvordan en mand får hende til at føle sig. Og mange af disse følelser stammer ikke fra ord, men fra fysisk berøring. Det er imidlertid en afgørende detalje her. Ikke hvilken som helst berøring skaber tiltrækning. Det er en enorm forskel mellem en berøring, som fremmer tilknytning, og en, som fremkalder umiddelbar afvisning. Og den forskellen afhænger ikke af kraften eller den nøjagtige placeringen, men af noget mere subtilt, som de fleste mænd aldrig vurderer. Jeg fortæller dig dette som en kvinde, som har diskuteret dette med venner, med specialister, og som også har oplevet øjeblik, der en enkelt berøring i et rigtigt øjeblik fuldstændig forandret min opfatning af nogen. Dr. Tiffany Field, direktør for Touch Research Institute ved University of Miami, har brugt over 3-10 år på at forske på effekten af fysisk berøring på menneskelige følelser. Studierne hendes viser, at rigtig berøring kan frigøre oxytocin, reducere kortisol og aktivere de samme hjerneområderne, som er associeret med de tidlige stadierne af forelskelse. Med andre ord, rigtig fysisk berøring kan kemisk vække følelser af emotionel tilknytning. Men det er her, tingene bliver virkelig vigtige, og hvad skiller mænd, som knytter emotionelle bånd, fra de, som gør kvinder ukomfortable? Ikke alle berøringer giver samme effekt. Og med en moden kvinde, som allerede har erfaring og ved nøjagtigt, hvad hun vil, trænger du næsten kirurgisk præcision. Derfor vil jeg, at du skal blive til slutten, fordi hver af disse 7 berøringer tjener en anden psykologisk funktion. Og når de bruges i rigtig rækkefølge, skaber de en forbindelse, som er vanskelig at ignorere. Og en rask advarsel, før vi begynder. Berøring nummer 7 er så følelsesmæssigt intens, at den bare bør dukke op, når det allerede eksisterer. Et betydeligt niveau af tillid mellem der. Hvis den bruges for tidligt, kan effekten reverseres fuldstændig. Lad os starte med noget tilsyneladende enkelt, men utrolig kraftig psykologisk. Skulderberøringen. Og jeg snakker ikke om et grovt klapslik, du ville gjort med en lavkammerat. Jeg snakker om en myg, kort berøring, mens du opretholder øjekontakt under en samtale. Se for dig, at det er begge ler eller deler et øjeblik af medvirkning, og du lægger hånden din på skulderen hendes i 2 eller 3 sekunder. Ikke noget mere. Det virker ubetydeligt, men det, som sker neurologisk, er fascinerende. En studie publiceret af Oxford University fandt, at tilfældig fysisk kontakt i socialt acceptable områder, som skulderen, aktiverer hjernens belønningssystem. Det samme systemet, som aktiveres, når du spiser noget, du liker, eller modtager et uventet kompliment. Hjernen registrerer glæde og associerer det med personen, som udløste den følelsen. Og det fungerer endnu bedre med en moden kvinde. Hvorfor? Fordi en erfaren kvinde stadig analyserer, om en mand er ægte, eller bare lader, som om han lader som. En berøring på skulderen føles så naturlig og spontan, at den let omgår filtreret af mistillid. Det opfattes ikke som et seksuelt tilnærmelse, men snarere som nærhed, tillid og emotionel trøst. Jeg har hørt venner sige ting som, jeg ved ikke, hvad det er med den mand, men jeg føler mig utrolig komfortabel med ham. Og når vi analyserede situationen, var det næsten altid et mønster af subtil fysisk kontakt, som begyndte akkurat slik. Med en liten tilfældig berøring på skulderen, som ubevidst sagde, denne mand får mig til at føle mig tryg. Men det er en vigtig regel her. Berøringen må være kort. Hvis du holder hånden din for længe, kan trøsten blive til ubehag. 2 eller 3 sekunder er nok. Du fjerner hånden din og fortsætter at snakke naturligt. Det er netop den naturligheden, som gør det så attraktivt. Lad os nu gå videre til en af de kraftigste gesterne i romantisk kropssprog. Berøringen på korsryggen, ret over hoften. Det er en vældig stærk biologisk grund bag dette. Korsryggen er et område, som vanligvis bare berøres af folk med et vist niveau af intimitet. Vennerne dine berører dig ikke der.
Det gør heller ikke kollegerne dine. Derfor kategoriserer hjernen det som upassende, når nogen forsigtigt placerer hånden sin i det område. Automatisk som en nær ven. Forskning på kropssprog viser, at når en mand forsigtigt vejleder en kvinde vil ålægge hånden sin på korsryggen hendes, for eksempel når hun går ind på en restaurant eller krydser en gate, kan hun samtidig opleve følelser af beskyttelse og tiltrækning. Det er som om kroppen hendes måtter to meldinger samtidig. Denne manden bryder sig om mig, og denne manden begærer mig. Og den kombination er ekstremt stærk følelsesmæssigt. Men kontekst er alt. Denne gæsten fungerer ikke i løbet af de første minutter af mødet. Det må være en vis fortrolighed mellem dem. Kanskje under en andre eller tredje date, når forbindelsen allerede har begyndt at udvikle sig. Jeg husker en slik situation perfekt. Vi forlod en overfyldt café, og han lagde forsigtigt hånden sin på korsryggen min for og vejlede mig mod udgangen. Han sagde ikke et ord. Det var naturligt og kort, men den gæsten blev værende hos mig i flere dage. Så kraftig kan en berøring være, når den gøres rigtig, selvom den også let kan ødelægges. Hvis hånden går for lavt eller føles bråt, forsvinder effekten umiddelbart. Her er mildhed absolut alt. Når kommer vi til en af de mest følelsesmæssigt indflydelsesrige berøringer, at tage eller dække en kvindes hånd under en vigtig samtale. Videnskaben har vist, at hånd-til-hånd-kontakt kan generere emotionel synkronisering mellem to personer. Neurologiske studier indikerer, at selv hjernebølger kan begynde at justere sig, når det er fysisk kontakt ledsaget af en ægte emotionel forbindelse. Og dette har en enorm effekt på en moden kvinde. Fordi en erfaren kvinde ved udmærket godt, når nogen virkelig lytter til hende, og når de bare lader, som om de gør det. Når hun deler noget vanskeligt, noget som bekymrer eller sårer hende, og du bare lægger hånden din på hendes, mens du ser ind i øjnene hendes, formidler du emotionel støtte uden at trænge ord. Mange mænd ødelægger disse øjeblikkene ved at prøve at løse problemet umiddelbart. Men nogle gange er det, hun trænger, ikke en løsning, men snarere at føle sig ledsaget. Og en hånd på hendes i rigtig øjeblik kommunicerer netop det. Hemmeligheden ligger i timingen. Ikke under en overfladisk samtale eller en vits, men når hun følelsesmæssigt sænker garden og viser sårbarhed. I det øjeblikket kan en lille gæst være langt mere værdifuld end nogen romantisk tale. Lad os nå snakke om en berøring, som mange mænd misbruger. Knæberøringen. Denne gæsten befinder sig i en mellemting mellem uformelt og intimt. Den er ikke så uskyldig som skulderen, men den er heller ikke så intens som korsryggen. Og det er netop denne tvetydigheden, som genererer emotionel spænding. Forskning på ikke-verbal kommunikation har vist, at par, som etablerer fysisk kontakt i mellemliggende områder som knæet, har en tendens til at rapportere højere niveauer af gensidig tiltrækning. Og med en moden kvinde har dette betydelig betydning. Hun ved udmærket godt, at en berøring på knæet ikke er tilfældig. Men det hun virkelig værdsætter, er elegansen og naturen, det gøres med. Se for dig, at der begge sitter sammen, prater og lærer komfortabelt. Midt i denne forbindelse berører hånden din kort knæet hendes, mens du kommer med en morsom kommentar. Så fjerner du roligt hånden din. Den lille gæsten etablerer en subtil, men kraftig emotionel spænding. Den viser hende, at du kan være dristig uden at være invasiv, selvsikker uden at være aggressiv. Og for en moden kvinde genspejler det emotionel intelligens. Når kommer vi til berøring nummer 5, sandsynligvis den mest følelsesmæssigt påvirkende af alle, hår. For mange kvinder er hår en del af deres personlige identitet. Det er ikke bare hår, det er noget dybt intimt. Studier af emotionel tilknytning viser, at det at stryge håret er stærkt knyttet til at skabe en dyb emotionel forbindelse. Det er en adfærd, som findes selv hos andre primatarter og er dybt knyttet til vores biologi. Men her er kontekst afgørende igen. Hvis du gør det for tidligt, kan det føles invasivt. Hvis du gør det i rigtig øjeblik, kan det generere umiddelbar emotionel intimitet. Det ideelle øjeblikket indtræffer, når det allerede er en klar forbindelse. Når hun ler oprigtigt med dig, når samtalen flytter naturligt, og øjekontakten varer lidt længere end vanligt. I det øjeblikket kan det forsigtigt børste en hårlok bort fra ansigtet hendes, eller kort berøre håret hendes, mens man siger noget hyggeligt. Skabe en vældig intens, emotionel følelse. Forskellen ligger i subtiliteten,
fordi en mand, som tør afgøre noget så intimt med mildhed, formidler emotionel tryghed på en måde, som er vældig vanskelig at glemme. Den sjette berøring er den langvarige omfavnelsen. Og her snakker jeg ikke om en pinlig endeløs klem. Jeg snakker om en automatisk som en nær ven. Forskning på kropssprog viser, at når en mand forsigtigt vejleder en kvinde ved at lægge hånden sin på korsryggen hendes, for eksempel når hun går ind på en restaurant eller krydser en gate, kan hun samtidig opleve følelser af beskyttelse og tiltrækning. Det er som om kroppen hendes modtager to meldinger samtidig. Denne manden bryr sig om mig, og denne manden begærer mig. Og den kombination er ekstremt stærk følelsesmæssigt. Men kontekst er alt. Denne gæsten fungerer ikke i løbet af de første minutter af mødet. Det må være en vis fortrolighed mellem dem. Kan ske under en andre eller tredje date, når forbindelsen allerede har begyndt at udvikle sig. Jeg husker en slik situation perfekt. Vi forlod en overfyldt café, og han lagde forsigtigt hånden sin på korsryggen, min få vejlede mig mod udgangen. Han sagde ikke et ord. Det var naturligt og kort, men den gæsten blev værende hos mig i flere dage. Så kraftig kan en berøring være, når den gøres rigtig, selvom den også let kan ødelægges. Hvis hånden går for lavt eller føles bråt, forsvinder effekten umiddelbart. Her er mildhed absolut alt. Når kommer vi til en af de mest følelsesmæssige indflydelsesrige berøringerne. Tage eller dække en kvindes hånd under en vigtig samtale. Videnskaben har vist, at hånd-til-hånd kontakt kan generere emotionel synkronisering mellem to personer. Neurologiske studier indikerer, at selv hjernebølger kan begynde at justere sig, når det er fysisk kontakt ledsaget af en ægte emotionel forbindelse. Og dette har en enorm effekt på en moden kvinde, fordi en erfaren kvinde ved udmærket godt, når nogen virkelig lytter til hende, og når de bare lader, som om de gør det. Når hun deler noget vanskeligt, noget som bekymrer eller sårer hende, og du bare lægger hånden din på hendes, mens du ser ind i øjnene hendes, formidler du emotionel støtte uden at trænge ord. Mange mænd ødelægger disse øjeblikkene ved at prøve at løse problemet umiddelbart. Men nogle gange er det, hun trænger ikke en løsning, men snarere at føle sig ledsaget. Og en hånd på hendes i rigtig øjeblik kommunicerer netop det. Hemmeligheden ligger i timingen. Ikke under en overfladisk samtale eller en vits, men når hun følelsesmæssigt sænker garden og viser sårbarhed. I det øjeblikket kan en lille gæst være langt mere værdifuld end nogen romantisk tale. Lad os nå snakke om en berøring, som mange mænd misbruger, knæberøringen. Denne gæsten befinder sig i en mellemting mellem uformelt og intimt. Den er ikke så uskyldig som skulderen, men den er heller ikke så intens som korsryggen. Og det er netop denne tvetydigheden, som genererer emotionel spænding. Forskning på ikke-verbal kommunikation har vist, at par, som etablerer fysisk kontakt i mellemliggende områder som knæet, har en tendens til at rapportere højere niveauer af gensidig tiltrækning. Og med en moden kvinde har dette betydelig betydning. Hun ved udmærket godt, at en berøring på knæet ikke er tilfældig. Men det hun virkelig værdsætter er elegansen og naturen, det gøres med. Se for dig, at der begge sitter sammen, prater og ler komfortabelt. Midt i denne forbindelse berører hånden din kort knæet hendes, mens du kommer med en morsom kommentar. Så fjerner du roligt hånden din. Den lille gæsten etablerer en subtil, men kraftig emotionel spænding. Den viser hende, at du kan være dristig uden at være invasiv, selvsikker uden at være aggressiv. Og for en moden kvinde genspejler det emotionel intelligens. Når kommer vi til berøring nummer 5, sandsynligvis den mest følelsesmæssige påvirkende af alle. Hår. For mange kvinder er hår en del af deres personlige identitet. Det er ikke bare hår. Det er noget dybt intimt. Studier af emotionel tilknytning viser, at det at stryge håret er stærkt knyttet til at skabe en dyb emotionel forbindelse. Det er en adfærd, som findes selv hos andre primatarter og er dybt knyttet til vores biologi. Men her er kontekst afgørende igen. Hvis du gør det for tidligt, kan det føles invasivt. Hvis du gør det i rigtig øjeblik, kan det generere umiddelbar emotionel intimitet. Det ideelle øjeblikket indtræffer, når det allerede er en klar forbindelse. Når hun ler oprigtigt med dig, når samtalen flytter naturligt, og øjekontakten varer lidt længere end vanligt. I det øjeblikket kan det jo forsigtigt børste en hårlok bort fra ansigtet hendes, eller kort berøre håret hendes, mens man siger noget hyggeligt. Skabe en vældig intens emotionel følelse.
Forskellen ligger i subtiliteten. Fordi en mand, som tør gøre noget så intimt med mildhed, formidler emotionel tryghed på en måde, som er vældig vanskelig at glemme. Den sjette berøring er den langvarige omfavnelsen. Og her snakker jeg ikke om en pinlig endeløs klem. Jeg snakker om en